Langtidstest, ja, hvad er det for noget? Det ligger et eller andet sted i ordet, at det er en test over længere tid. Det har vi en gang imellem her på biltesteren ved siden af alle de andre biler, som vi jo typisk har fra mandag til mandag. Og nu siger jeg vi, fordi biltesteren, det er jo ikke kun mig. Vi er et helt hold på biltesteren. Vi har 3 kamerafolk, vi har nogle folk, som hjælper os med at køre biler frem og tilbage. Vi har en salgsorganisation, en bogholder, vi har rigtig mange ting, og så er der så mig, som binder det hele sammen i sidste ende. Det her med en langtidstest, det har vi som sagt sideløbende med de almindelige tests, som vi har fra mandag til mandag. Og vi har nu en Dacia Jogger, som kører på sidste vers til langtidstest. Vi har haft andre biler, det kommer jeg ind på lidt senere, fordi jeg har en hel liste her med spørgsmål fra måske dig, men fra så mange andre. For der er kommet 99 besvarelser på et billede, som vi postede her for nogle tid siden af bilen her, hvor vi spørger, hvad kunne du godt tænke dig at vide omkring den her Dacia Jogger i den her langtidstest, som vi så binder sammen i den video, som vi er ved at lave nu. Og jeg har skrevet dem, eller printet dem ud og fået dem med her på papir, så jeg kan huske dem alle sammen. Jeg har udvalgt 14 af dem, som jeg synes, der er mest interessante. I en video, som vi præsenterer i samarbejde med Drive Clever. Her undgår du dyre regninger, når bilen den skal på værksted. Det hele er bundet sammen omkring bilen for et fast beløb om måneden, som dækker de behov, som du nogle gange har. Se mere på driveclever.dk. Og så til langtidstesten her, fordi der er som sagt kommet 99 forskellige kommentarer, og en af dem den går selvfølgelig på den der, får du penge af Dacia med alle de tests, du laver med Dacia? Nej, det gør jeg ikke. Og jeg er også ved at være lidt træt af de der, fordi Dacia, det er rigtig godt stof på biltesteren. Der kommer mange kommentarer, der kommer mange delinger, der kommer mange likes. Og det er jo noget, som hjælper os i den sidste ende. Så hver gang vi har et eller andet med Dacia, så eksploderer det fuldstændig. Og det kan jeg jo godt lide. Men nej, jeg får ikke penge for Dacia. Du får heller ikke penge for at handle i Flækgaard, vel? Altså, det er sådan lidt det samme. Jeg skal fortælle dig, at jeg har kørt lige knap 6.000 km i bilen her, eller vi har kørt lige knap 6.000 km i bilen her, med et gennemsnitsforbrug, der hedder lige knap 17 km på en liter. Det er faktisk ret godt. Topfarten, den er tjekket på den tyske autobahn tilbage i, jeg mener det var i oktober måned, hvor vi havde den op på 170 km i timen. Og det var sådan lidt en... Jeg kan ikke sige, det var mig selv, der var bag rattet lige der, og jeg synes, det var faktisk ret spændende. Altså, jeg har aldrig kørt så stærkt i en Dacia før. Det må man jo ikke herhjemme i Danmark, men den var lige en tur fra grænsen til Hamburg og tilbage igen, hvor topfarten var målt til 170 km i timen. Og det synes jeg er godt, at den her 110 hestes motor med et moment på omkring 200 Nm, mener jeg, det er. Det var ikke fordi, der sådan var ubehageligheder ved at køre så stærkt i joggeren. Jeg synes, det gik rigtig fint. Det var heller ikke, fordi der var synderligt meget larm fra den her 3-cylindrede motor. Det overrasker mig faktisk også en del, men om jeg lige har lyst til at køre 170 km i timen i en jogger hver dag? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Jesper Skovgaard, han siger, eller nævner crashtest, udvidet vurdering af den sikkerhed, da FDM fraråder køb, materialer plus komfort, støj, affjedring, feedback. Er den tidssvarende for 2022? Ja, det synes jeg, den er. Jeg går ikke så meget op i de der forskellige crashtest og stjerner ved Euro NCAP, som en forbrugerorganisation jo med rette skal gøre. Jeg kan bare konstatere, at i den daglige drift, der synes jeg, at joggeren og andre Dacia gør det ganske udmærket. Det her med de her manglende stjerner ved Euro NCAP-testen, altså hvis man går op i sådan noget, så kan jeg godt forstå, at det er sådan lige, den får kun en eller to, eller måske hvis den er heldig, 3 stjerner, men de her stjerner, de er også, de beror på det her med passiv sikkerhed. Altså selealarmen på tredje sæderække, det har den ikke. Hvad skal man bruge det til? Og lane assist, som vi alligevel altid slår fra, det er jo heller ikke noget, som betyder noget i den daglige kørsel, vel? Så det er sådan, prøv lige en gang at gå ind og kigge på, hvorfor det er en dag, at den ikke får så mange stjerner, så tror jeg, du bliver klogere. Og så var der det der med komfort, støj, affjedring og feedback. Jeg har været lidt inde på det med komforten på sådan en Tysklandstur. Det gik egentlig fint. Støj, det synes jeg heller ikke, der var rigtig meget af. Så der synes jeg, den lever op til de her 2022 standarder. For det man også skal huske på, det er, går du ud i markedet for at kigge på en Dacia, så kunne du måske også inden da lige have været i markedet for at kigge på, hvad der ellers er af brugte biler sådan i 200.000 kroners klassen. Og så vil jeg da klart vælge en helt ny Dacia,
med en længere garanti, og du får en helt ny bil. Mange af dem, der går ud og køber en Dacia, de har jo aldrig købt en ny bil før. Det skal man også lige huske på. Jackie Levakovic, han spørger, hvad må den trække? Alt under 1200 kilo er jo kun for dem, der kører rundt med en trillebør på. Altså, den må trække 1200 kilo, så det kan den godt, så den kommer lige med inden for den der kategori der. Jeg har kørt i en bil fuldstændig magen til den her med anhængertræk på og haft en campingvogn på den. Du skal lige prøve at se det klip her. På krogen må den have op til 1200 kilo, så jeg fandt en ældre Vilk, som vi tømte for alt campinggrej. Du ved, sådan fortelt, bord og stole og servicer og alt det der, så den kunne holde egenvægten ned på sådan lige under de her 1200 kilo. Og den smed vi så ellers på krogen af Dacia Jogger og drog ud i samfundet som sådan en anden familie end Gyllenkål. Og jeg kan kun sige nej, bare nej til Dacia Jogger og campingvogn på motorvejen. Den er simpelthen alt for sløv. Altså, jeg kan jo ikke få den op over 70 km i timen, når der er sådan en campingvogn på lige knap 1200 kilo på krogen. Så det var væk fra motorvejen og ud på den almindelige landevej, stadigvæk med campingvognen på krogen, som bare ikke rigtig gik, som jeg gerne vil have det. Altså, den her lille 3-cylindrede motor, den er simpelthen for sløv til at være campingtrækker. I hvert fald, hvis det skal være en campingvogn på næsten 1200 kilo. Vi var ellers et smut på Sydfyn i den forleden med campingvogn på krogen. Vi kørte fra vores hjem lidt syd for Esbjerg, men det var køremæssigt ikke nogen god oplevelse. Jeg kan ikke anbefale Dacia Jogger som campingtrækker. Den mangler ganske enkelt både kræfter og moment. Glem alt om 5. og 6. gear, når der er en campingvogn på krogen af Dacia Jogger. Så det der med campingvogn, det dur den altså ikke til. Beklager mange gange. Så den næste her, det er Simon Havgård Fly. Han spørger, hvor mange Isofix-beslag den har. Den har tre på anden sæderække, og hvad med tredje sæderække, spørger han. Ja, det er korrekt. Den har to Isofix-beslag her på de yderste pladser omme på anden række, og så har den så ikke nogen Isofix-beslag på tredje sæderække. Sædekomforten, den har jeg også tjekket et par gange tidligere. Det får du lidt klip af her. Og jeg starter heromme på tredje sæderække. Jeg har jo siddet i den før, det gjorde jeg til præsentationen af bilen tilbage i efteråret i Paris. Så det kommer ikke som nogen overraskelse, at jeg rent faktisk godt kan være heromme på tredje sæderække. Jeg har fin plads til min knæ, jeg har også okay plads i loftshøjden. Til gengæld er der ikke rigtig nogen lårstøtte. Vil jeg så kunne sidde heromme hele vejen med mine 186 cm og alt for mange kilo fra Danmark og ned til Alperne for eksempel? Ja, det kunne jeg måske nok godt, men jeg ved ikke, hvor komfortabel det vil være, når vi er kommet et godt stykke ned af den tyske autobahn. Heromme på anden sæderække er der til gengæld rigtig god plads til sådan en mand af min størrelse. Jeg har fin plads til min knæ, jeg har udmærket lårstøtte, og der er også god plads i loftshøjden. Så her vil jeg godt kunne sidde, hvis vi skulle et smut fra Danmark og et godt stykke sydpå. Så faktisk en rigtig fin sædekomfort i Dacia Jogger. Det bringer mig så til den næste her fra Bjarne Thomsen, som spørger om pladsen på bagste række i forhold til Touran, C4 Grand Picasso fra Citroën og så andre biler. Jeg synes, at pladsen på tredje sæderække i joggeren her, som jeg også siger i videoen, er overraskende god. Altså, jeg kan sidde der med mit store statur. Ikke fordi jeg sidder sådan voldsomt behagelig. Jeg tror heller ikke på en længere tur, at det er noget, jeg vil nyde over lang tid. Men altså, pladsmæssigt, ja, så er den her et rigtig godt sted på listen. Som jeg husker Touran, nu er det godt nok mange år siden, jeg har siddet på tredje række i en Touran. Der sidder jeg meget klemt. Det gør jeg vist også i Citroënen. Og der er ikke ret mange andre biler, udover, medmindre du skal op i millionklassen, hvor du sidder rigtig godt om på tredje sæderække. Så mange point til Dacia Jogger på tredje sæderække. Er den behagelig at køre i, og trækker den, når man træder på speederen, for eksempel på motorvej, spørger Jesper Ole Rømer. Altså, nu var jeg jo i indledningen inde på, at jeg har kørt i den, blandt andet på den tyske autobahn med 170 km i timen, og det gik jo faktisk rigtig godt. Men herhjemme på motorvejen, 110-130 km i timen, det går fint. Også når vi er 7 personer i bilen, altså 2 voksne og 5 børn, det er klart en udmærket. Altså, det er klart, jeg skal ikke ud og overhale store muskelbiler og sådan noget, fordi så bliver jeg sat til vægs lige med det samme. Men helt almindelig motorvejskørsel, hvor jeg bare ligger med, som sagt, de her 110-130, det er klart den fint. Om den reagerer, når jeg træder på speederen? Ja, det synes jeg, den gør. Altså, det er klart, det er ikke nogen raket. Det er ikke sådan med en 0-100 tid på 6-7 sekunder, men lidt har også ret. Og der synes jeg, at jeg kan godt mærke, at den trækker, når jeg træder på speederen. Men som sagt, det er ikke nogen raket.
Min sædekomfort i Dacia Jogger er faktisk udmærket. Altså det er klart, det er ikke nogen Volvo eller nogen BMW eller Audi, men jeg sidder i et sæde, hvor jeg har en udmærket sædekomfort. Det er først, når jeg sådan efter et par timer har siddet i den samme stilling, at jeg har den her følelse af, at jeg synker ned i forsædet. Men sådan bare til de her småture, som vi jo kører langt det meste af, når vi kører i vores biler, det klarer den fint på sædekomforten. Der er bare lige en lille ting, som jeg har lagt mærke til, og det er ikke kun i den her, men det er i andre Dacia'er også. Nakkestøtten heromme, det er sådan en, det er næsten som om, at den ikke sidder rigtig fast. Altså den kan sådan vibrere på en lidt ubehagelig måde nogle gange. Jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, men det er noget, jeg har lagt mærke til, og det generer mig faktisk efterhånden, som den her 3-måneders periode, den er skrevet frem, så den synes jeg, den skal de lige se at få justeret til det bedre. Og så skriver Leif Brugs Hansen, jeg har et generelt negativt syn på Dacia. Jeg sammenligner den lidt med enten Skoda fra 80'erne eller en Wartburg. Sikkerhed, kvalitet, udstyr, motor og gear, hvem er leverandøren? Til det sidste, der kan jeg sige, at alt på en Dacia stort set, det er Renault, som er leverandøren. Så det siger lidt sig selv, det er gennemprøvet fransk kvalitet fra ende til anden, der er ikke noget at komme efter der. Med hensyn til det, du siger med Skoda fra 80'erne eller en Wartburg, Leif, jeg synes, du skal tage ud til Dacia og kigge på en Jogger eller det øvrige modelprogram. Hvis du går open-minded ind ad døren hos Dacia og lægger de der fordomme for en kort stund, så tror jeg helt ærligt, at du vil blive overrasket. Og så skriver Martin P. Risgaard, jeg vil gerne vide noget om rummeligheden i den, da jeg ikke er sikker på, at den er stor nok til vores familie. Vi er 2 voksne og 2 børn med hund, der sidder i bur. Har overvejet en Ford S-Max, men kan Dacia'en klare det her? Martin, jeg har selv en hund, men jeg har ikke noget bur til den. Men prøv lige at se et klip her, hvor jeg viser, at der er fin plads til en hund bag en Dacia Jogger. Og hiver jeg de 2 bagsæder ud, altså helt ud af bilen, så har den et kæmpe bagagerum, som sluger omkring 600 liter. Altså min store prinsesse Emi, som er en fuldvoksen dame på 84 kilo, hun kører nærmest blive væk om i bagagerummet. Så der kan altså sagtens være en hund herinde i bagagerummet på en Dacia Jogger. Det er helt sikkert, fordi Emi, hun er en stor hund. Og så til det der med de 2 voksne og 2 børn, altså der er fin plads inde i Jogger. Nu ved jeg ikke, hvor gamle jeres børn er. Altså hjemme hos os, der har vi 5 børn i alderen 5-19 år. Og de store, som er ved at være noget langbenede, de kan sagtens sidde på anden sæderække. Det tror jeg også, jeres børn kan. Det næste, det er Sten Absalon. Han skriver, hvordan er den i forhold til komforten? Tænker specifikt på klima inde i bilen. Den Logan MCV, jeg havde, var meget kold. Og så spørger han til samlekvaliteten, hvordan den er. Jeg synes, klimaanlægget i bilen kan sagtens varme hele kabinen op. Nu prøvede jeg at sidde på en tur fra Esbjerg til Kolding på motorvejen og over landevej hjem, altså den gamle landevej fra Kolding til Esbjerg hjem. Det er en strækning på omkring 150 km alt i alt. Der sad jeg omme på tredje sæderække, og der var der fin varme fra klimaanlægget. Det var sådan en dag, hvor det var 12 grader udenfor, og vi havde omkring 20 grader inde i kabinen, og det gik rigtig fint, så der synes jeg heller ikke rigtigt, der er noget at komme efter der. Med hensyn til samlekvaliteten herinde i kabinen, så synes jeg, at den sagtens kan være med, hvis vi sammenligner med langt dyrere biler, som jo også burde have styr på dem med samlekvaliteten. Det er bare ikke altid, de har det. Der er ikke noget, der knirker og knager og brager, når man kommer ind i den her. Generelt så synes jeg, at samlekvaliteten den er i den positive ende, når det handler om Dacia. Der får den lidt for meget kritik, synes jeg. Uberettiget kritik, forstås. Og så den næste her, det er Ulrik Detlef Hynfjord Jørgensen. Han siger, det jeg synes kunne være mest interessant her i disse energikrisetider er brændstoføkonomien, landevej kontra motorvej og hvor mange omdrejninger motoren den kører med, og ikke mindst hvor meget vægten påvirker forbruget. Altså til det første, brændstoføkonomien, landevej kontra motorvej. Det er klart, der er forskel på, om jeg kører 80 km i timen ude på landevejen, eller om jeg kører 130 km i timen ude på motorvejen. Så den er selvfølgelig mere økonomisk, når jeg kører landevej med knap så høj hastighed. Det kommer ikke som nogen overraskelse, tænker jeg. Den ligger på omkring 13,23 stykker ude på motorvejen, og så ligger den på en 16, 17, 18 i snit, når jeg kører landevej. Det synes jeg er rigtig fint. Jeg har som sagt kørt lidt over 6.000 km i den med et gennemsnitsforbrug, der hedder omkring 17 km literen. Det er rigtig flot i en relativt stor bil med en lille motor.
Det her med omdrejningerne, det er sådan, jeg synes, den er svær, fordi det kommer lidt an på, om det går op ad bakke, eller om det går ned ad bakke, om der er vind og alt sådan noget. Men overvejende, så er den en meget støjsvag motor, selvom den er en 3-cylindret motor. Nogle gange så kan man godt få sådan lidt en følelse af, at det er ligesom en dieselmotor i gamle dage, hvor den ligger med meget lave omdrejninger, også når den sådan kommer lidt op i fart. Så der synes jeg bestemt også sagtens, at Dacia Jogger kan være med. Og så var der lige den der med, hvor meget vægten påvirker forbruget. Det jeg kan sige, det er, at jeg faktisk ikke testet det helt specifikt. Det kan måske godt lyde lidt underligt, men omvendt, det er ikke noget, som jeg på nogen måde har bidt mærke i og oplever som noget generelt problem. Selvom vi har været 7 mand på tur til det nordjyske og tilbage igen, og den har været en tur fra grænsen og til Hamborg og tilbage igen med fuldt pakket bagagerum, så er det ikke noget, som jeg ser som noget større problem. Jeg synes generelt, disse langtidstest er meget interessante, skriver Claus Hansen. Mange tak for det. Og så spørger han, hvor mange langtidstest har I lavet PT, og med hvilke bilmodeller, og over hvor lang tid løber sådan en test? En langtidstest løber typisk over 3 måneder, som jeg var inde på indledningsvis. Og med hvilke bilmodeller vi indtil videre har lavet langtidstest, kan jeg fortælle, det har vi gjort med Suzuki Vitara, det har vi gjort med en Dacia Duster, det har vi gjort med en Honda Jazz, og nu med den her Dacia Jogger. Og så til den sidste, det er en lang en her, som jeg lige prøver at korte lidt ned fra Joachim Salling. Jeg står ikke selv for at skulle skifte bil, men bliver simpelthen begejstret, når jeg ser, at man kan købe en, i mine øjne, veldesignet og stor bil for ca. 190.000 kroner. Rigtig mange er nedladende og kritiske over for Dacia og bruger enhver lejlighed til at gøre grin af og kritisere mærket. Hvad kan man bruge argumenter, når man drøfter bilen? Og så skriver han tak for fantastiske bilprogrammer. Joachim, velbekomme. Jeg er rigtig glad for, at du kigger med. Det betyder nemlig rigtig meget for os, at der er nogen, som lige kommer med sådan en skulderklap her en gang imellem. Det er i hvert fald med til at bevare motivationen hos hele holdet her på Biltesteren. Altså, hvad du kan bruge argumenter for en Dacia kontra så mange andre? Jeg tænker den der med, at mange er i markedet for en brugt, lettere brugt bil eller en gammel bil, og kan få sådan en ny bil her med en fin garanti, den synes jeg, den er meget god. Det er ikke alle, der forstår den, men de fleste kan i hvert fald godt sådan lige lave den der. Det er selvfølgelig rigtigt nok, fordi som jeg var inde på tidligere, så er det jo sådan, at folk, der er i markedet for en Dacia, de har aldrig før købt en ny bil, og de bliver sådan helt overrasket, når de kommer ud til forhandleren og ser, at den står med en fin sløjfe på, og man får måske en flaske vin eller et eller andet. Det betyder også noget. Så jeg tænker, du skal ikke hænge dig så meget i det der med de her forskellige sikkerhedstester og alt det der med, at den dumper i Euro NCAP. Fordi helt generelt, så er der ikke noget som helst i vejen med en Dacia på materialekvaliteten, på samlekvaliteten og alt det der. Altså alt det vigtige, der klarer den det rigtig fint. Tak fordi du kiggede med her på vores langtidstest af Dacia Jogger. Jeg er rigtig glad for, at du har kigget med, hvis du har været med hele vejen. Du må meget gerne give videoen her et like, del den, kommenter den, bare gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Du skal også lige huske at abonnere på vores YouTube-kanal. Prøv lige at finde vores Instagram-profil. Der smider vi jo nogle billeder op en gang imellem, laver nogle afstemninger og sådan noget. Det er egentlig et meget hyggeligt medie. Og nu er vi jo også på TikTok, ligesom så mange andre, så der skal vi selvfølgelig også være. Så fang os der.